DG? Ja. Kan du lige synet af vores nye vikingborger? Det ser sgu godt ud. Det gør det, du. Vil du se noget, jeg har lært i spillet? Ja. Jeg kan lave stepdance. Okay. Jeg kan også, man kan lave advanced stepdance. Skrider bare en lille smule, eller? Ja. Det har været nogle lange uger, DG. Jeg har farmet Corwood 2 liter i træk og blevet voldtaget af onde turister og fanboys og hvad fanden der ellers retter rundt over i den skov. Det har været simpelthen meget mareridt. Hvad skal vi lave i dag, DG? Hvad skal der foregå i dag? Jamen, vi skal have bygget det her pis færdigt, jo. Det skal vi da. Vi skal da bygge lidt mere. Vi skal have bygget den sidste etage, fundet ud af, hvordan taget skal laves. Skal der være tårn i hjørnerne? Hvad skal der være? Hvordan skal det finde sted? Og ikke mindst, hvem og den slags. Ikke? Lige præcis. Så skal vi have jern. Jeg skal have skaffet mig en kobberøkse, bronzeøkse, eller hvad fanden det er. Ja, så vi kan være, vi skulle mine noget kobber til at starte med, måske, eller hvad? Ja, vi skal også se, om Maja ikke har snydt lidt hjemmefra, som man siger. Nej, men jeg har allerede taget det. Jeg opgraderede den økse, jeg havde, fordi jeg faktisk fældede så meget træ. Jeg opgraderede den en enkelt gang. En enkelt gang, DG. Ja, så kig her, så får du det her i stedet for, så kig. Så bliver du glad. Så får jeg sådan en stedans i stedet for. Du glad, kan du se det? Ej, jeg tænker det er nu glad, ikke? Jeg tænker faktisk, det kunne være sjovt at lade nogle af de her sider være åbne. Altså her ind til midtergården, sådan så ikke det hele bare bliver lukket af, sådan så der er mulighed for, ligesom de der kinesiske bygninger, hvor man så kan gå ind og siden ud til haven, ikke? Jo, helt sikkert. Vi skal også have lavet en smedje på en af de nederste etager her. Ja. Jamen det er fedt. Skal vi gå og fælde noget kobber, eller skal vi lige, hvad er klokken ved at være der eftermiddag, kan jeg se? Ja, hvis du skal vi ikke vente til morgen, så har vi en hel dag derovre, nemlig. Jo, det er godt. Så bygger jeg lidt mere, bygger lidt flere stolper lidt her, ikke? Der er masser at lave, ikke? Ja. Vi fandt også, jeg ved ikke, om jeg fik filmet det, men vi fandt ud af, hvorfor tårnet derovre ikke kunne holde taget. Det var fordi, at den stod på normale bjælker dernede, og normale bjælker har ikke den samme bæreevne, som Corwood har. Så når jeg skiftede dem ud, så kunne de pludselig godt holde taget, og det var jo fedt. Så der blev DG og jeg umådeligt glade, altså. Det var som en eksplosion på en glasurfabrik, fortalte DG mig i går aftes der. Ja, nu er der, mand. Super glasurfabrik, mand. Hvad fuck skal der ske, mand? Det er, sådan er det nogle gange, hvis man bliver for glad, ikke? Hvis man bliver for excited, så Yes. Skide godt. Det vil have noget gul også, ikke? God hop, det er kraftigt til at arme. Vi kan sætte meget træ herovre, mand. Hvorover ved Oppe på toppen. Og derhen, ja. Er der meget af det, vi ikke har fået ind endnu. Sådan er det jo. Det er jo hårde tider. Jeg tænker, jeg venter med at fælde. Der er sgu mange pine-træer nu. Du kan være, at vi skulle fælde dem nu. Det giver jo Corwood, de der træer, jeg har plantet der. Jeg lavede en ho med noget af branchen, sådan så vi kan plante træer selv. Det tænker jeg, det var et fornuftigt nok. Ja. Tænker jeg. Ja, det er meget godt, ikke? Kæft, hvor jeg bleg in-game. Det er jo helt vildt. Altså, det er jo alt det lys, der ikke er reflekteret, bare fuldstændig sindssygt. Jeg tror, det er meget godt til... Til hvad, siger du? Ja. Til virkeligheden? Ja. Hvor er det? Jeg sagde i går, at beacon has been lit. Oh, ja, okay. Don't call for fuck, ja, yeah, okay, ja, yeah, slap af, Jesus. Fuck, der ligger et pine tree eller noget lort, mand. Noget fucking lort. Åh! Nej. Det er bare noget hente, jo. Ja, men det magter man næsten ikke. Jeg ville ønske, at de droppede flere saplinger, sådan nogle pinewood eller sådan nogle træer, så man kunne have en sustainable farm. Fordi nu, der dropper de ikke lige så meget, synes jeg, som... Ja. Altså, man får ikke lige så mange seeds, som man fælder. Det ville være jo nice. Det kunne faktisk være lidt lækkert. Kom nu, bestem det for helvede. Kom så! Så skal vi nakke ældre i aften, DG. Ja, jeg kan godt finde ud af det. Det er ikke så langt væk. Ja, det ved jeg. Nej, det bliver rigtig nok. Jeg tror, det snyder lidt. Gør det ikke? Jeg synes, det var sejligt i en krig på tømmerflåden, mand. Jamen, er det ikke også langt væk, det hvor han er nu? Nej, det er ikke så. Det er ikke så galt. Nej, det går vel ret. Ja, det er jo klart. Lige ned i mine to brændstak. Ja. Hvad der er? Hold da kæft. Lad nu være. For fuck's sake. Lad nu være, mand. Åh, ræk med dig, mand. Det er bogstaveligt talt svin. Prøv at se vores borg, DG. Den ser mægtig ud. Den ser altså bare nice ud. Jeg har også gravet resten af voldgraven færdig rundt om. Cool. Det skal måske gøre os lidt bredere. Nu vil vi se, når der kommer en trold, hvordan den håndterer det. Nå, men så kan du også... Jeg har lavet en lille stige af muligt, vi kan følge. Det er skide lækkert, du. DG, kan du lige tage vognen lidt? Den er meget tung. Nej.
Jeg har en sæd fra min doktor. Det må jeg ikke. Jeg må ikke slippe tunge ting. Kan du godt lide stien, det ikke? Jeg er udmærket. Det er jeg meget glad for. Ja, det er, du har fundet en der? Ja, den havde markeret på kortet. Wow, hvor lækkert. Det er også lige, at du kan se, at jeg fældede alle træerne, der var her. Ja. Så nu er det rent faktisk til at se, hvad fanden der er i naturen rundt omkring. Så det er bare flæk noget metal, du. Ja, det er. Stille og roligt. Altså, det er nemmere, når man er mere end en, tror jeg, det her. End hvis man var alene om det. Sådan en rød satan der. Jeg ved ikke, hvad er det, der gør dem røde? Er det en speciel form for... for kal, eller hvad? Aner ikke. Åh, den er isstjernet. Og ikke ramme vognen. Så er spørgsmålet, om du egentlig vil have en økse, eller du måske hellere vil have et svær? Jeg vil godt have en økse. Okay. Jamen, det er også et meget godt angrebsvåben, altså en økse. Ja, også fordi så kan jeg gå i krig med nogle af de andre træer også nemlig. Ja. Og så det næste, vi laver, det er nok noget våben til os alle sammen. Måske nogle af de der stackbreaker, de der, der har helt vildt meget AOE damage. Vi bare kan gå igennem de der dungeons. Tre mand, der bare står og slår ned i jorden. Jeg lige min mikrofon. Nej, det behøver det ikke. Prøv bare, fordi du sidder og hyggeprutter, det er fint. Det tager vi bare med. Nej, det er sgu da min nabo, mand. Er det naboen igen? Er de ved at bore et eller andet ind i væggene? Jeg ved ikke, hvad fanden de laver. Jeg hører bare sådan en snorkelyd. Nå. Så er vi i gang. DG, det er en trold. Den må ikke komme i nærheden af vores... Den må ikke komme i nærheden af vognen, DG. Nej, vi kan bruge den til at fælde træer. Skal vi se, om vi kan bruge den til at fælde træer med? Slår man over. Hvorfor slår han ikke? Han er jo et troldesvin. Sådan. Kom herover og find nogle træer. Ja, tak, man. Ja, det er godt, det der. Kom over, kom så. Ja, det er godt, det der. Ja. Okay. I'm out. De kæmper mod hinanden, DG. Du skal bare skyde på vinderen. Det er helt godt bare en kæreste over det, mand. Nej. Harry, for fanden, nu må du sgu tage dig sammen. De der ulve, hvis vi kan dræbe en ulv, så kan vi snyde os utrolig langt frem. Fordi så får vi ulvepels, og det gør, at vi kan overleve i, Ja, du kan faktisk tænde. Du kan tænde den. Ja, det kan vi også, så kan man bruge dem til at krige med. Ej, noget pis, det ikke. Ej, og vejret intensifier også nu. Kan du se kampen derovre? De burde kæmpe mod hinanden, for det er monster fra to forskellige biomes. Nej, jeg tror, den næste måde, den der. Så den har nakket ulven, måske? Ja, det tror jeg. Oh god. Måske, ja. Mægtig bog. Jo, jeg fik da sgu lige noget recipe for ulvehide. Oh, det er så lækkert, hvis vi kan... Det, altså, der er nogle mennesker, der lever af uden af de der bokse, hvor de lokker ulve ned i kamp mod trolde eller omvendt. De har en trold bag sig hele tiden. Fordi så når de stod ind i enemies i for eksempel ulvebiomen, så begynder de at slås mod hinanden. Ja, fandt det trolden af. Og så bruger de bare det til sådan at grinde uden at skulle gøre noget, ikke? Jeg kan godt lide, jeg havde fuld liv, jeg blev bare one-shottet fra siden af en ulv. Vupti, så var det slut. Okay. Det ser skide godt ud, det er pissefedt det der, godt lavet. Kan vi bruge den? Vent lidt, kan vi bruge den til at mine kover? Prøv lige at vente lidt. Hvis den slår ned i jorden, smadrer den så ikke kover? Prøv lige at være med at... Okay, den har meget liv nu, kom her, trold. Jeg skal lige bruge det til noget, kom her. Så slå mig. Jeg prøver det, kom. Jeg vil give den lige en chance mere. Jo! Kraftedme! Den miner det, tror jeg. Ja, den miner det! Den miner det fucking! Sådan, det er smart, DG. Så bare lige få den ned på ét liv, sådan, så hvis den begynder at tage sig åndssvagt, så slår vi lortet ihjel. Hvad er også lige noget stag med den her? Ej, slå den bare ihjel, DG. Prøv at se, hvad den har minet. Nice. Vi skal bare bruge troldene til at mine for os. Ja. Hvad? Ja. Gex er der på next gen. Altså, det er altid Gex. Altid. Lige fra de tilbage i de gamle dage. Altid til nytænkende. Helt vejen frem. Kør fuldstændig fuld på. Lige før jeg overvejer at tage de brune læsebriller på, DG. Så vildt bliver det. Kan du mærke det? Læsebriller, hvad fuck snakker.
Jeg har lagt det der ulveskæld der, du også kan få recipes. Åh, det er fedt. Jeg har også lagt sådan en ulvetand, jeg ved ikke lige. Very nice, very delicious. Der er også wolf meat. Det skulle give noget helt vildt meget mad liv, hvis du tager wolf meat. Ja. Jeg vil lidt ønske, at jeg spawnede på samme måde. Ja, ja, det kunne være lidt. Der er faktisk også, det gør det faktisk også lidt på et senere tidspunkt, når vi får silver, ikke? Så får du sådan et ønskeben fra den tredje boss. Bone mass, der får du sådan et ønskeben, du kan bruge til at pejle dig til silver i jorden. Og når okay. du graver ned til det silver, så kommer der også de der muddy piles der, som også kan indeholde jern. Ah. Ja, så begynder du faktisk at få begge dele, både silver og jern. Du skulle ikke have slået trolden i alt, ikke? Beklager jeg, det kan da godt. Du bliver for vild. Jeg blev for jule. Du blev for jule, ja. Du så ryster, altså. Jeg er jo snart færdig med det skur der, eller hvad sker der? Jamen, det vil sgu ikke lade mig gøre det for helvede, da. Okay, jeg har et idé, jeg er nødt til lige at... Hvis jeg snitter mig, så dør jeg. Ikke skyde vognen, DG, hvad fanden? Jeg prøver at ramme ham for helvede. Og skal vi komme tilbage? Du vil ikke mene det her resten? Nå, du skal... Hvorfor lader du vognen køre? Hallo, fuckface, mand. Kom herover, mand. Prøv at se her, mand. Kig lige her. Hvad er vognen af? Den er der nede i parken, for helvede. Den finder vi da bare bagefter. Kom nu, jeg må nu blive fanget sidste her, ikke for helvede. Ikke det der halve jobs, vel? Vi bliver glade for, at vi har minet så meget nu, ikke? Så kan vi mine 10 i morgen tidlig, ikke? Det kan også være, at vi er her hele natten, så det ender med at blive i morgen tidlig, ikke? Who knows? Fuck, det giver jeg bare for. Oh shit, man. Jeg kæk. Kan du ikke lige... Åh, oh, nej. Nej, vognen. DG, du er til at have væk. DG. Jamen, jeg prøver jo, mand. Han er hardcore. Det er så dejligt at mine om aftenen. Kom så. DG, jeg kan forbi mig, din fede kont. Fuck, du er narrøv, mand. Fuck, du er narrøv, mand. Det skider jeg på, mand. Fucking kont. Nu går du ud over vognen jo. Hvis de nakker vognen, så er vi på fucked. Åh, jeg har ikke mere stamina, mand. Åh! Oh. DG? DG? Ja, jeg prøver, ja. DG? Hold da op. Det dumme svin, det kan sgu da ikke være lovligt. Nej, nej. Døde du også? Nej. Nå, okay. Og jeg tænker, hvis du lige tager mit lig, og så tager vognen og lige dræber Bruden, så ses vi herhjemme, ja. Ikke? Skal vi ikke sige det? Det skal nok ikke regne med. Kommer solstråle til dem. Lille solstråle. Lille solstråle. Har du bare ladet vognen blive nede i mit lig, eller hvad? Ja. Du er ikke meget for den vogn der, hva'? Du vil ikke lige bruge alt det stamina, du har stået og fået deroppe på lige at trække den op bakken, om igen, nu vil jeg ikke have noget stamina og sådan noget, eller hvad? Er det ikke en teamwork, eller er det ikke dine ting, der ligger i den også, eller hvad det er? Oh my god. Hvad sådan er Preben, mand? På med lortet, mand. Og så er stadig trask for helvede. Trask! Ja. Kom nu for helvede, ikke? Du skal ikke deroppe og stå. Yeah. Du skal ikke stå der. Du kan gå ud på skytkanten, det er svin. Vi kan lave drive-by. Åh oh, nej, det var ikke stien. Åh oh, nej. Fuck, man. Eller er det stien? Det er godt, Dickie. Det er godt, du kæmper lidt. 55 minutes later. Det er noget rigtig lort. Det er noget rigtig lort. Det er noget rigtig lort, det her. Ja, selvfølgelig skal der være en milliard lidt mere over. Men han healer ikke også trolden ham der shamanen der, vel? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror kun, at han healer sin egen. Ah, fuck, jeg døde. Pis! Der er så meget lort, det er helt vildt! Ja. Åh, gud. Og vognen, og... Ej, det er så langt væk også. Fuck, mand. Og vi kan ikke lave både, fordi vi er ikke... Det kommer, vi er... det er det, vi har derude, jo. Vi skal da med hjem. Nej. Gris og lort. Have mercy, goddammit. Og Nick også. To Nicks! Gå nu væk med her, mand. Det er helt vildt. Det er fucking aggressive dyr, mand. Nå, men det er, at vi kan regne med at stå på herovre, det er så en trold, som vi så lige før, og 36 håndlanger. Det vil sige, det er sidste bossen omringet af undersåtter. Det er noget rigtig lort. Det er som at spille Diablo 4. Det er puha.
Der er til gengæld super meget tænd her på vejen, kan jeg se. Jeg så også, der var lige en del. Det er jo godt at vide, når vi får et skib. Jeg tænker ikke, jeg har lyst til at gå på kårjagt igen, før vi får et skib. Så man kan det vil være dumt i hvert fald. Så man kan stikke af, for det der. Det værste er, hvis vognen er ødelagt, så ved jeg ikke, hvordan vi kommer hjem. Åh, shit, der er trolden. Ja, det skal jeg selvfølgelig efter mig. Det kan jeg godt se. Jeg har taget agro. Så kan du få dine ting. Jeg kontrollerer, om vognen står dernede og sådan noget. Jeg har min ting. Okay. Ej, fuck, vognen er ødelagt. Vognen er fucking down, DG. Åh, helvede, mand. Ej, ja, den er... Ej. Fuck my life. Hvordan kommer vi hjem med alt det lort? I don't know. Vi kan ikke engang smelte det her. Vi har ikke søtlingkors nok til at lave en furnace derude. Gå nu væk, mig, så står der sådan en fucker, mand. Pas på, du må ikke lade fejl, Dicky. Ikke lade fejl, bare... Nej, det var bare fordi, der stod sådan en fucker der. Ja, stak dig i haserne der. Lad nu være, trold. Please have fucking mercy, okay, altså. Okay. Gå nu væk, mand. Du skal ikke løbe for langt væk, Dicky. Jeg kan ikke ramme den, når du løber derovre. Nej, men jeg har sådan en lille fucking grey piss fucker lort ting efter mig også. Hvad? Den er død. Ja, tak. Kom her, din lille fucking spadre. Kom her, din lille fuck, mand. Skal jeg tage dig med i min borger tortorella? Knip dig fucking røv, mand! Din lille skiderik, mand! Åh, jeg er glad for, at man får tingene igen, mand. Hvis vi... Jeg havde ikke givet med i dag. Altså... Hvis det bare var sådan, nej, du kan ikke lave en vogn igen, så bare... Gå nu væk, mand. De er ikke til at få fat i, når de fucking render rundt. Normalt, og så lige snart man render rundt og laver noget andet, så står de op i ansigtet og danser oven i hovedet på en. Det er bare sådan lidt... Fuck af, altså. Gå nu væk, fucking gæde, mand. Hvad mener du? De render rundt i ens fucking ansigt. I kid you not. De danser oven på spidsen af min penis, når jeg ikke skal bruge dem til noget. Og når vi så skal have dem, så er det ikke til at finde, at du så havde et fyrtårn og den største kigger i universet, altså. Vel? For fuck's sake, i satan. Oh shit. Den er great lige set på den der. Du må lige flytte. Jeg må lige flytte lidt. Ikke? Jeg har altså noget at lave. Flyt der! Ah, så er der også en fucking boer, mand. Gå nu væk. Hold kæft, mand. Jeg magter ikke at høre op det der pjot der. Har det fucking dårligt. Jeg trækker det er fucking lort, mand. Fucking endelig home, mand. Hold nu kæft, så det vil sige, alt hvad vi havde med, det er... I den sidste kiste over. Så sætter vi en furnace der, og sætter Kelman. Der er ikke sten nok, sagt. Det er lige godt sagt. Det gør jeg bare knægt, mand. Der var bier kraftet med, ikke så pivet. Der havde man bier til, det her var sygt. Der havde bier inde i skabene. Der havde vi noget, der havde dræber bier. Og det øjeblikket, der er bier, de bor fandme også inde i sofaen hos folk og sådan noget. Det er der pisse, de er glade med, og nu må de ikke engang. Altså, sådan der. Så skal vi bare lave lidt gulv, og så tror jeg ikke, man opdager, der lige har været hul der. Hvordan det er. Ah, men det er da så smooth, som det kunne jeg jo håbet på. Det er arkitektonisk. Det vil jo svare til, at Picasso og Michelangelo, de slog sig sammen og lavede et fælles maleri. Altså ham fra Teenage Mutant Ninja Turtles, eller hvad? Nej, nu tænker jeg mere på ham. Ja, men for helvede, prøv at se det her. Hva? Det er smukt som ind i helvede, det her. Ja, det er det satanede, men det er så lækkert, som det kan blive. Skål i dejlig varm kaffe. Skal næsten også lige hente mig en ukendt. En ukendt? Ja. Det er et hårdt liv at leve som ikke-sponsoreret streamer, jo. Ikke? Altså, det er ikke. Det kunne jeg ikke glemme. Men tak, fordi I gad at kigge med på episode nummer 7, tror jeg det er, eller 6. Eller, jeg ved ikke engang, hvilken episode det er, vi er kommet ret langt. Jeg bare sidder og spiser chips, mand. Hva? Shit. Og jeg tror, jeg bare sidder og rundt chips på, så alt muligt crap. Jeg vidste ikke, hvad der tog. Du sidder og laver jokes med farmor og alt muligt, så tænker jeg, så ved jeg, at han skulle da godt blive i gang, mand. Jesus. Nå.
Whatever så. Vi vil fortsætte med at bygge lidt på basen, og når vi kommer tilbage hjem, så ser alting bare en lille smule mere lækkert ud, end det er lige nu. Kan I have det dejligt? Vi ses. Navn Gex. Det er det DG. Link i beskrivelsen til ham. Køb merch, hvis I gerne vil støtte mig på First Grade. Tak skal I have. Vi ses.